landsholdsdebut. Det må det være. Jeg har nogle fede kampe og ja, nogle gode aftener, hvor man har spillet godt, men der er ikke noget, der topper en landsholdsdebut, når man også kigger tilbage på det. Så ja, det er det største, jeg har været med til. Jeg er meget nervøs, og der var også meget kaos i den lejr med corona og alt det der, men det var stadig mega fedt at ja, spille den kamp og få debut. Den jeres bedste spiller, jeg stod over for, i hvert fald Chiesa for Juve. Han er altså rigtig hurtig og meget klog og god teknisk. Han er den sværeste spiller, jeg har spillet. Det var måske også en af mine første starter i Sampdoria mod Fiorentina, hvor jeg spillede over for ham. Så det var nok den sværeste modspiller, jeg har spillet mod. Den bedste, jeg har spillet med... der er nok mange på landsholdet. Jeg spillede sammen med Eriksen i Sverige-kampen i min debut, så det er lidt svært ikke at sige ham. Men der er mange rigtig gode på landsholdet også. Og også jeg har spillet sammen med i klubben. Så er mange, jeg kunne vælge, men han topper nok lige alle sammen. Som midtbanespiller, som 10'er, som jeg også gerne vil være, så ligger han bare og finder alle de rigtige rum og ligger og laver alle de rigtige afleveringer. Og han er simpelthen for farlig for en mål, så du kan ikke give ham noget tid til at afslutte for en mål. Og hvis han også får tiden, kan han også lægge afleveringen langt væk. Så du skal altid være mere opmærksom på, når han har bolden, end mange andre i hvert fald. Drømmeklubben at komme til, det må nok være... Altså, jeg er jo stor fan af United, men jeg kan bedst lide at spille i Serie A og La Liga, så drømmeklubben må nok være ja, Real Madrid, tror jeg. Der er meget tid her, specielt med corona, der er meget tid på værelserne, hvor man bare ja, ligger og ser Netflix eller sammen og snakker. Vi spiller også meget kort, så noget af tiden går med det, men... Ja, der er jo ikke så meget at lave, når man bare er på hotel og fanget der, så ja, vi spiller meget kort og ser film og så videre. Jeg har faktisk taget min computer med den her gang, så det må være den eller min iPad. En af de to ting kommer jeg nok til at bruge en del, når vi ikke må lave noget. Men så er jeg også glad for, at ja, specielt Andy og Jonas Vind er med os på den her tur, så vi snakker meget sammen, og vi finder også på noget at lave sikkert. Det er ikke gamer, men jeg kan godt lide at spille Call of Duty Warzone, så det er nok det, jeg skal spille. Jeg ser nogle Twitch, men jeg har ikke selv Twitch. Jeg streamer ikke selv, nej. Godt spørgsmål også, men altså, mig og Andy har tro på os selv, så den vil vi da tage. Selvfølgelig vil vi det. Ej, ikke komfortabel, men jeg tror på, at vi vil hæve sejren hjem. Ja. Jeg tror på, at vi får guld. Selvfølgelig, vi drømmer alle sammen om det, og vi har et rigtig godt hold, så vi drømmer selvfølgelig om guldet. Jeg fik det at vide nogle dage før, så jeg var selvfølgelig super glad, da Kasper ringede. Så, jeg var meget glad, og jeg var hurtigt til at ringe til forældrene. Nej, det er faktisk ikke rigtigt. Mine forældre var nede ved mig på samme tid, så jeg var hurtigt ude til dem og sige, at Kasper ringede, og jeg skulle være med til EM. Så det var jeg også virkelig super stolt over at kunne fortælle det dem også. Nej, man tør ikke rigtig at regne med det, men man håber da selvfølgelig på det. Og jeg tror også, U21-landsholdet var udtaget lidt før, så jeg tænkte også, hvis jeg ikke er med der, så håber jeg i hvert fald på at være med. Er det fordi, jeg er med på A-landsholdet, så man regner ikke rigtig med noget, men man håber selvfølgelig på det. Ja, Kasper ringede til mig og ja, sagde det bare lige ud, at jeg skulle med der. Så lader mig blive skadet de sidste par kampe. Det er rigtigt nok, man venter lige på det svar, ligesom til eksamen, hvor man lige venter på, at de svarer, om det bliver godt eller dårligt. For det kunne også være, at han ringede for at sige, at man ikke var med. Så man venter selvfølgelig på spændt om, hvad han vil sige. Ja, jeg ser mig selv mere som central og sådan en 10'er position, hvor man kan være fri og løbe lidt, hvor man har lyst til. Men altså, efterhånden har jeg spillet langt flere kampe som kant, så jeg har det egentlig også fint med det nu. Begge positioner ja, vil jeg gerne spille
Men hvis jeg skulle vælge en, så er det nok 10'er positionen. Det vigtigste, jeg har lært, det er nok at forstå det med sproget på banen. At man kan forstå, hvad taktikken handler om, og hvad træneren siger i specielle situationer. Det er nok det vigtigste, jeg har lært indtil videre. Altså, ude på banen, når vi snakker om alle mulige ting, der ikke er fodbold, så er jeg ikke super. Men på banen synes jeg, at jeg kan forstå det sådan okay i hvert fald. Tak for det. Det var det. Super.